ham der med klamme skæg, eller ham der har det Juvel Company. Fucking er klam. Det er Shambhala Jewels, jeg tror det er ham der ejede det. Ham der står med de for skinny jeans og det for smart. Og laver buddhist-hilsen. Så er han glad. Fucking ligner en narrøv, han er virkelig en douche. Hvad? Han er bare virkelig sådan en douche. En douche. Ja. Slæs. Og giver Colin Moe, som heller giver for andre. Jeg ved det ikke, hvad han giver et andet sted. Ja, det kan godt være, han ikke gider. Hello! Back up pose!